Goddag, og velkommen til en hård video her, og vi skal simpelthen i gang med, at jeg har simpelthen fået chilien her. Jeg har simpelthen fået chilien her, masser af chili. Masser af chili, kan I ikke sætte det her. Masser af chili her. Fuck, der er sådan lidt af hvert, men jeg tror, vi skal tage den der jalapeno, eller hvad den hedder. Jeg ved ikke lige, hvad det er af dem. Jeg tror måske, det er den der grønne en, der er her. Kan I se det? Og så en grøn en, tror jeg. Og så de her to. Den her, der er vist den stærkeste, den skal ikke tage. Så ja. Men sådan er det jo. Så nu har jeg fået chilien her. Og det er første gang, om jeg 600 abonnenter på YouTube, så det er bare kommet her med at trykke abonnere. Men der er yes, chilien der. Der er simpelthen noget gulerødder og nogle bananer til min chili. Og det skal vi have. Og så kan vi have køkkenrullen. Og så kan vi have sådan en lækker chokolade, det fik jeg lidt lyst til, og bare sådan mega stor en. Noget lasagne her, og noget flødeboller, købte jeg, så måske noget flødeboller med ham der, noget ekstra mand med ham der, med solbrænderne, kan jeg lave noget med det, måske det ved jeg. Jamen lad os sige det. Affaldspose her, og så kan vi have to toffefis selvfølgelig, to mælk til chilien her, fordi man skal drikke masse mælk, når der er det, man spiser chili. Og så købte jeg en fløde her, der er lidt fløde. Så købte jeg fire af de her pizzaer her. Længere pizzaer. Købte jeg fire af dem. Og så kommer den sidste her. En lidt. Så er det med. Den meldede det. Og så der, den sidste. Og så købte jeg lige en stratacella i, så det fik jeg lidt lyst til. Måske lige tage kølet af, hvis det var chili. Så yes, nu vil jeg tage rundt alt det her, og tusind tak fordi som jeg husker at give like og kommentere ned og abonnere. Så ses vi bare til noget chili video på et tidspunkt, hvor vi rammer 600 abonnenter. Så vi ses, hej!